Vi tester lige det nye program her. Vi styrer bare med OBS. Nu styrer vi med Streamlabs OBS. Det skal lige vende mig til igen. Det koger lidt. Og så har vi ja, og så det store er jo, at Nakskov, han er en gud jo, så han har hjulpet os med at sætte MobilePay op igen. Man kunne godt donere MobilePay før, men nu kan man donere, så MobilePay kommer op på skærmen. Så det er i hvert fald forholdsvis lækkert, ikke? Det er forholdsvis lækkert. Prøv lige, skal lige prøve at gøre den her stor her, ikke? Ja, det er lidt mærkeligt. Jeg ser, skærmen er lidt lille her i forhold til, hvad jeg godt kunne tænke mig. Men ved du hvad? Det er fint nok. Tag os til det roligt. Vi tager en lille timebox i gæften, ikke? Lige hurtigt aften med en aftenstream, og en aftenstream, så det er rimelig lækkert, vi lige støder med det. Og så på fredag jo, hvis du ikke vidste det, så på fredag. Jeg vil godt begynde at se kryds i kalenderen, fredag kl. 21.00. Vi går ud fra, at Tino Lier kommer fredag, det kan være. Vi går ud fra, at Tino Lier kommer fredag. Så husk at sætte kryds i kalenderen, fordi at så skal vi connecte 100.000 points ind til Team of the Year. I FIFA, altså hvis du skal bruge penge i FIFA, så er to tider, hvor du skal bruge penge. Et, det er dag 1 i FIFA, der er det lækkert at bruge penge, for det er så man ligesom i gang med holdet, så skal man være med at spille holdet, ikke ligesom drak, du ved, ikke? Det er jo dumt, ikke? Man bruger penge i starten i FIFA, som i gang, du ved, så hygger man, så har masser af coins til at lave alt muligt lort. Og så sætte points ind til Team of the Year. Det er ligesom det største. Ligesom det største, ikke? Der er ingen grund til at sætte points i FIFA ind i, altså, du ved, måske april, maj og så videre, når der kommer Team of the Season, vel? Det er Team of the Year hele vejen. Så sætter vi 5.000 misser ind til 100.000 points. Fordi det er 100.000 points, og så skal vi virkelig, virkelig, virkelig støde fredag og håbe, at vi pakker en missekat. Så må vi se om... Så må vi se om, ja, hvad vi gør, om vi kun åbner promos, eller hvad vi gør. Problemet er, at når man kun åbner promos, der er selvfølgelig større chance for at pakke noget godt i en promopack. Problemet er bare, at... Selv for 100.000 points, jamen, så går det rimelig hurtigere for at åbne promopacksene. Så du ved ikke, hvis det er 100k packs, lad os sige, der er så mange 100k packs, så mange 100k packs plejer der ikke at være. Men hvis der er så mange 100k packs, så kan man åbne 50 packs, for det koster 2.000. Så man kunne åbne 50 packs, og så er det slut. Du ved, 50 packs, og så er 5.000 kroner. Jeg ved godt, at der er chance for at pakke noget bedre, men det skal jo også være sådan, at når man pakker med 5.000 kroner, så skal det gerne ligesom være et event, det ved jeg, ikke? Det er jo ikke rigtig et event, hvis det var en halv time eller et eller andet for at åbne for at bruge 5.000 kroner. Det er sådan lidt, det er lidt givet ham, ikke? Men ja, det er lækkert. Vi er i FIFA. Ved en Nike pack i går, der var stor content, næsten 300 viewers, så det var jo godt i forhold til drakker YouTube-standarder. Ja, det var ikke dårligt, det var det jo ikke. Så må vi se, i aften er der ProClubs, 100% confirmed. Og hvis der er nogen derude, som har en Nike pack eller de der player picks, de koster godt 8.000 at lave. Hvis nogen der har dem, så vil jeg gerne åbne en stream, vi åbner Simmons. Men hvis der er nogen, der har nogen, jamen så kan vi godt åbne den, fordi det er gratis, det er lækker content. Jeg ved godt, jeg har altid været imod det, men det er fint nok. Jeg kan godt se, hvorfor man gør det, fordi det er jo dyrt at lave, du ved. Så derfor, så hvis man kan få noget ekstra på skærmen, er det jo fint nok at hygge, ikke? Så ja, hvis du har en icon pack eller en player pick, eller et eller andet icon player pick, jamen så vil jeg gerne åbne den. Jeg ved godt, vi har ingen god at trolle. Der er lige en at sige endord og så videre, men det er fint nok, jeg så gør, i stedet for at undgå det. Hvis der er en troller, så tager lige fullscreen på, så han ikke kan lave lort, og så lige slukker fra højtalerne, ja, så kan man ikke trolle, vel? Så der er styr på FIFA'en, og godt, at MobilePay'en kommer op på skærmen nu. Så kan jeg bare læse
løsne der, i stedet for at skrue på mobilen her, og det hele tiden tænker, tak for givet ham, ikke? Så det er rimelig, rimelig lækkert, ikke? Tak til Nakskov for at fikse livet der, ikke? Så ja, der er styr på det. Der er FIFA i kæften. Der er Proknops i aften. Og der støder vi lidt. Det er kun FIFA, der bliver streamet på kanalen. Og hver dag, der rammer vi bunden i FIFA. På den måde, at vi rammer bunden lidt ved, at vi, hvad hedder det, det er lidt træt af gameplayet hver dag, ikke? Men ja, hvis vi skulle spille nogle flere kampe. Jeg tror, Silas sagde, at han gerne vil spille en kamp til. Og Felix han sagde også, at han gerne vil spille en kamp til. Det er fint nok. Hvis man skal spille mod mig, så koster det 50 kroner. Grunden til, at det koster det, det er fordi, at ellers så er det været for mange. Processen. Så er det været for mange, der vil spille, ikke? Det er faktisk rimelig sjovt at spille mod nogen i chatten. Det er faktisk sjovere end at spille noget af det andet, ikke? Fordi så er det ikke så, hvis man taber, så er det ikke så vigtigt igen, hvis man taber. Jeg kan godt spille altid min bedste. Altså, jeg spiller aldrig FIFA, hvor jeg ikke gør min bedste. Men i FIFA, der er det virkelig. Altså, det er virkelig svært at holde fokus hele tiden i FIFA. Der er ikke rigtig nogen pause i FIFA-fokusen. Du spiller et eller andet CS eller Valorant eller noget. Der er lidt mere pause, kan du dør, så sidder du og kigger i 2 minutter eller et eller andet. Hvor du sidder stille og sidder i FIFA, der skal du hele tiden. Det er psykosefokus hele tiden, ikke? Så ja, i aften fra 9 cirka. Måske bliver det 20 minutter over 9-agtigt, men så er der fokus på fuld klinge. Målpæk kommer nu op på skærmen, hvis man donerer 5 kroner. Alt er lækkert. Vi ses i aften til en lille hyggestream, hvis vi lige finder, hvordan jeg slukker videoen. Det er hernede Beppe. Og så er det fredag. Går vi ud fra, at angriberne kommer ud. Og så må vi se, hvad der sker team of the year. Det skal nok blive stort, ikke? FIFA-maskinen kører videre. Hej.